Ja, med sådan lidt møgvejr, som vi har i Danmark, så får man ikke rigtig taget nogen astrofotos, og så må man jo prøve at få tiden til at gå med noget andet. Og her tænker jeg på at lave mig en YouTube-kanal. Det kræver øvelse. Nå, så prøver vi lige en gang til, og se om vi kan holde et vist tempo i det her. Prøv lige at lave en optagelse, og jeg synes måske, at mit hoved fylder lidt for mig. Jeg ved det ikke, men det synes jeg lidt. Jeg har også et gardin her bag ved mig, som jeg har nu har. Jeg er ikke engang klar over mig. Det giver det lidt mørkt for lidt mindre af bunden. Vi kører stadig 125 del. Jeg kunne egentlig godt prøve at sænke 125 del f2,2. Og jeg kan godt få lov til det. Det prøver vi. Så prøver vi at køre med en 400 i stedet for. Det er så et spørgsmål, om der sker for meget i baggrunden nu. Her i forhold til... Jeg piller også lige ved mikrofonen. Det må man jo ellers ikke, når... Men jeg tror, den skal derhen. Så nu prøver vi en gang til. Skål. Det er jeg faktisk ret spændt på. Hvis jeg sidder sådan her, så er det for meget. Jeg er ikke enig om det. Hvis jeg nu rykker stolen herhen og læner mig selv lidt tilbage, så er det vel egentlig, meget godt, tænker jeg. Nu, jeg kan sgu ikke rigtig forstå, hvad der sker. Autofokus. Jeg skal lige prøve noget en gang til. Nu prøver jeg lige den her en gang til. Nu fokuserer den jo fint på den her lille fine en her. Så man kan... ja. Det tror jeg, den gør. Det kan være, jeg skal prøve at lave lige noget reklame her for Coca-Cola, ikke? Fordi nu vil jeg lige vise jer sådan en her. Så kunne jeg jo godt tænke mig, at den... Ja, det gør den også. Den er god nok. Ja, det skal jeg også lige finde ud af, hvordan det fungerer. Men det tror jeg egentlig fungerer meget godt der. Så altså, ja, 125. Prøv lige noget andet engang. Kører vi lidt op i... Ja, det er så... Nu sker der pludselig noget med baggrunden, gør der ikke det? Vi skal jo helst ikke have, at det der er i baggrunden bliver for tydeligt. Så det er spørgsmålet, om vi skal sige... Så ændrer vi lidt på F-tallet 3, så nu bliver baggrunden i hvert fald... nu siger den F1,8, det vil den åbenbart have lov at bestemme. Det må være ud for den ISO måske at køre. F1,8 til den 125 del. Hvorfor kan jeg ikke få lov at lave om på det? Skal jeg tænke mig om, hvis jeg nu kører... Nu er jeg nede på ISO hvad? 320? Jeg kan jo se en masse forskellige sjove ting. Så skal jeg så rydde lidt op derom bagved, så det ikke ser så mærkeligt ud der, ikke? Der står Ajax-flasker og ting og sager. Det skal der faktisk ikke stå, jo. Det skal der faktisk ikke. Ja. Jeg var fået ud for at ville købe mig et tastatur i dag. Sådan ganske lille gamer-tastatur. Det troede jeg, man kunne få trådløs. Det kan man også. Og så er det dyrt. Så kan man kun få det med snor i, og det gider jeg ikke have. Men jeg synes, det er smart at have her, så man bare lige hurtigt kan pakke nogle ting væk. Jeg skal lige vise noget meget vigtigt i forbindelse med det her med at stille skarpt. Lige et øjeblik. Hvis nu vi tager sådan en lille sag som den her. Det er en ASI 100, ja, ASI 5 lille fin. Hvad hedder det? Nej, det ved den ikke, vel? Nej, hvorfor vil den ikke det? Det vil den godt. Det skal bare have noget lys, så vil den godt være med til det. Men det er sådan en lille fin kamera, ja, det er faktisk lang siden, jeg købte det. Men jeg har ikke prøvet at bruge det endnu. Så det ser jeg også frem til. Jeg skal prøve. Det har en okay sensorstørrelse, tror jeg. Jeg vil lige prøve at se. Det ser sådan der ud. Kan man se sensoren? Det kan man godt. Det er meget fedt lille kamera. Det var faktisk også noget, man godt kunne gøre. Man kunne godt tage nogle af de ting, jeg har, og ligesom prøve at gennemgå dem. Ikke fordi jeg skal prale med, hvad jeg har. Men, og det er jo ikke det første, jeg har indkøbt. Altså, det har jeg jo købt noget, solgt noget, købt noget andet, og så er jeg endt op med det, jeg har nu. Jeg har en Skywatcher Quattro 250. 1000 mm fokuslængde. Så har jeg en Esprit, Skywatcher Esprit 100 mm. Og så har jeg en, hvad nu det hedder, de der små røde. Red Cat. Er den ikke 330 mm, tror jeg. Eller men alt det vil jeg vise på et tidspunkt. Og så har jeg det kamera, jeg lige vist. Så har jeg har også et Canon D60, D600. Det er ikke huske. Det er også lige meget.
både modificeret og et standard. Og så, hvad kan jeg med sige? Jo, så har jeg jo min ASI 533 MC Color, kølet kamera, alt muligt skram, som jeg prøver at bruge. Men skal jeg lige prøve noget andet, det kommer jeg i tanke om. Det er ikke sikkert, at jeg skal sidde så langt frem mod kameraet, som jeg lige gjorde her. Jeg kan bare sige, ja, men jeg sidder og kommer i tanke om alt muligt. Nu kommer jeg i tanke om det der baggrundslys der. Hvorfor er det så? Hvorfor kan jeg ikke få lov at stille på det der yto? Det kan jeg altså ikke. Det er et spørgsmål, når jeg kaster mig tilbage i sædet her, om jeg så får, om baggrunden herom, den bliver for skarp, eller hvad der sker. Det håber jeg ikke. Det var ikke meningen i hvert fald. Så det er i. Men jo, og så skal jeg også, jeg skal smile, ikke? Og vi skal være glade, vi skal ud og fotografere stjerner, og galakser, og tåger, og you name it. Altså, vi skal virkelig give den gas, altså, og finde på spændende ting at lave. Nu gider jeg ikke det her mere. Klokken er mange, og jeg vil se, det har været smadret sjovt, og jeg tror faktisk ikke, det er så ringe. Hej.